Fri, eller vil du køre? Ja, du kører bare. Jeg prøver. Tak. Igen. Woo! Ups. Jeg tager den i. Jeg tager en rød her. Ej, det var dårligt. Ej, igen. Ja. Whoop. Jeg ved sgu ikke, for fanden. Yes. Jeg prøver at lægge lige røven på dig. Det kan vi se, når jeg kigger min film. Okay. Ja. Det var lige tæt nok på. Oh my fucking god. Woo!